gider sgu ikke, jeg kan. Hvor er den røde? Det er min cigaret. Halv slat, det er ikke... Jeg må en bitch herhen. Giganternes kamp. Der røg han! Det bliver seriøst, eller hvad? Det tror jeg. Kællinger. Jeg har penge. Ja. Det var lækker forkert, du skal den anden vej. Det er der krammer. Kom nu, Stefan, det er ikke meningen, at man skal ligge nederst. Han lige på stenen. Spasser. Men ja, det er fuldt lækkert. Det er i hvert fald øver. Du har så valgt på. Det er forbi nu. Nej, de kan høre dig igen. Kom nu, round 2. Ud af 12, kom nu. 12, det er fusk med det her. Det er ligesom 2 okser. Så er det bare sten bagved jer. Det er 2 giganters kamp. Det er også fedt at stenen fedt. Det er ikke meget den. Skal du gå over mig? Lækker, ret og lækker. Han blev ondt, mand. Jeg har det på film, det er endnu bedre. Bare bliv ved, dreng. Jeg har 7 minutter tilbage. Folk bliver helt svimmel af at grine så meget. Lol. Så er han færdig. Nej, hvad laver han? Hvad fanden laver han, mand? Hold Stefan, du kan ikke finde ud af at slås. Gennem, gå ind og vise, hvad han skal gøre. Det kommer bare. Hvad er det godt, det der? Kan du holde på den på ham? Hvad siger du? Det er bare noget. Jeg vil lige prøve at tænke, hvis de var nøjte. Er det 10 sekunder 3? Ja, der! Så er der 2-0 i hvert fald. Så er det jo inde der. Giv ham nu en Olfert for helvede. Det kan bare ikke mere. Hvad laver du? Jeg har det. Det er godt. Hvad er meningen? Wow. Nej, du skal ikke hive ham den vej ned, Stefan. Venter du ikke rigtig noget ved? Nej, så ligger du ham bare oven på dig selv. Ja. Du skal se noget mere UFC. Spænder med til. Så skal du have dit ben over ham. Så skal du have dit ben over ham. Drej nu rundt for fanden. Sådan der. Så skal du et ben ind under hans knæ, så du kan trække ham. Kom nu, Stefan. Vær lidt. Nu kom hurtigt, Stefan. Eksplosivt. Eksplosivt, Stefan. Du skal trække hans hoved tilbage over. Nej, det var en ben. Nå, det gør det ikke. Stefan, du er bare lidt havligt, det der. Du er sjovt lidt langsom, altså.
Det er en af dem, der ikke fik en chance i folkeskolen. Ja, det var det. Det var for meget vigtigt. Der skulle da være din fede idiot. Bare strik med det. Hvad er det? Der er stadig 5 minutter tilbage. Ja, runde 4. Jeg tror, de Hvad står det i point? 3-0. Stefan han fik ham 2 gange. Jeg lavede det der, hvor jeg prøvede at hoppe rundt om ham. Det er ikke blevet rykket rundt i hvert fald. 2-0 nu. Er det sådan noget? Gør det ikke det?